masse kendte, som hilser på nogle andre kendte. Og hvad sker der sådan aften? Der er noget med, at I har lavet en video. Er det rigtigt? Ja. Kan I korte træk fortælle, hvad den går ud på? Hvad der sker? Det kan jeg sige meget kort træk. Jeg dukker op totalt hver eneste gang. Det går den ud på. Jeg afspejler meget godt vores sådan hverdag generelt. Hvem skrev manuskriptet til den? Det fik vi andre til. Er der gode penge i det? Nej, jeg gjorde det gratis. For ham gør jeg jo Det var gratis. så grunden til, at jeg inviterede hende. Skal I rundt og kindkysse med dem alle sammen, eller hvordan? Nej, det tror jeg ikke, det bliver til. Fordi jeg kindkysser ikke så tit med nogen, jeg ikke kender. Og der er mange, jeg ikke spiller ved pladen, og så udvikler det sig forhåbentlig til fest. Det er der satset på i hvert fald. Rabiat, Ja, lige præcis. Ja. Vil du fortælle, hvad det var, du gjorde? Det rabiate, du gjorde i det virkelige liv? Det i virkeligheden er lidt kedeligere end film den her gang, fordi at, der spurgte jeg, om jeg ikke må få hendes telefonnummer. Så nemt var det. Og det kæft, at der ikke er nogen, der har tænkt på det noget før.